altid i Herren. Jeg siger af dig, glæd jer. Lad jeres mildhed blive kendt af alle mennesker. Herren er nær. Vær ikke bekymret for noget, men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Ordene om at glæde sig og lade Gud bevare både hjerte og tanke kommer fra Paulus. Han skriver til sine venner, imens han sidder i fængsel. Og man skulle tro, at i den situation var der ikke ret meget at glæde sig over. Datidens fængsler var et mørkt og ensomt sted. Og hvis ikke man havde familie og venner til at komme med mad og lignende, så var man overladt til sig selv og omstændighederne. De færreste af os kender nok til at sidde i et rigtigt fængsel. Men når vi møder lidelse, kan følelsen af isolation, uvished og håbløshed nemt føre til følelsen af frihedsberøvelse. Og i den situation er det nemt at miste håbet og troen på, at Gud er med. Jeg har ikke nogen erfaring, ligesom Paulus har, med at sidde i fængsel. Men jeg kender til følelsen af at være indespærret og leve med uvished og bekymring. Så ordene, Paulus skriver her, er på en særlig måde blevet mine. Jeg har en kronisk sygdom, der gør, at jeg i perioder har mange smerter, og dermed svært ved at opretholde et normalt liv. Sygdommen gør også, at jeg i perioder mest af alt har lyst til at isolere mig fra andre mennesker, på grund af det ubehag og den skam, som komplikationerne ved sygdommen fører med sig. Oplevelsen af at leve med kronisk sygdom kan sammenlignes med at være fængslet i sin egen krop. Der er masser af uvished og bekymring, og uvisheden kan få fremtiden til at se meget håbløs ud. I sommers der var opblusset af sygdommen så voldsomt, at lægerne til sidst ikke kunne se nogen anden mulighed end at operere mig. Det vil komme til at få store konsekvenser for min dagligdag og for min fremtid. Min uddannelse ville være nødt til at blive udskudt, og udsigten til at kunne få børn var også i fare. Midt i smerterne og de grænseoverskridende undersøgelser, der er sådan en melding med til at skabe en masse nye spørgsmål og bekymringer. Man kan sammenligne bekymringerne lidt med tidsler. De vokser op og kvæler alt liv omkring sig. Og bekymringerne, de kvæler simpelthen håbet for fremtiden. Fra den fængselscelle, som kronisk lidelse kan synes som om, kan udsigten se ret håbløs ud. Det eneste, jeg kunne gøre, var at gøre, ligesom Paulus siger, og bringe alle mine ønsker og tanker frem for Gud, hvor svært det end kan være. Lige der, den fredag i sommers, der så ud til at forandre mit liv endnu mere, der oplevede jeg, hvordan, da jeg bad, at Guds fred, som overgår al forstand, flød ind i mit liv. Guds fred og Guds nærvær gjorde, at de bekymringer, som voksede frem ligesom tidsler og kvalte livet, ødelagde udsigten og håbet. De forsvandt. Jeg kender betydningen af i en svær tid at bringe alle mine tanker og ønsker frem for Gud og opleve, hvordan hans fred, som overgår al forstand, fylder mig. Jeg er endnu ikke fuldstændig rask, og jeg ved heller ikke, hvad sygdommen den kommer til at betyde for min fremtid. Jeg kan heller ikke flygte fra diagnosen. Men jeg er ikke bekymret, fordi jeg ved, at Gud er nær. Gud han kommer med sin fred, midt i bekymringen, midt i uvisheden og midt i lidelsen.